Hej alle sammen, velkommen til RepairGuide.dk, som I kan se her står der lidt All Powers på mit bord, og det er præcis det vi skal kigge på i dag, fordi her er et meget meget lækkert sæt med høj kapacitet og til en meget meget attraktiv pris. Ja, jeg har fået lidt lækkert All Powers, og All Powers kører meget, meget aggressiv kampagne i øjeblikket til den 23. oktober. Så hvis du ser den her inden den 23. oktober 2024, så er der nogle meget, meget store rabatter at hente. Og alle de her priser skal vi nok komme til, men bliv på videoen, fordi det er altså nogle superpriser for det her. Hvis man er prepper, eller er i gang med at preppe, eller man bare ønsker en meget, meget høj kapacitet i wattimer, så er det her en rigtig, rigtig fin indgangsvinkel. Det er normalt meget, meget dyrt udstyr, men som sagt, I får nogle sindssyge priser om ikke så længe. Jeg har jo altså vist jer en S200 Powerbank slash Station. Jeg har også vist jer en S2000 Power Station. Og så den her fantastiske powerbank PB65, som desværre er udgået. Den får stadigvæk på Amazon. Jeg skal nok linke til alt det her nede i beskrivelsen, også med hensyn til rabatter. Og så er der jo altså den her lillebrugeren R600, som jeg også testede på et tidspunkt. Så jeg har haft meget med power at gøre. Jeg har taget den mindste, næstmindste R-serie med, og det er R1500, som har 1152 wattimer i sig. Og til den kan man altså tilkøbe den her Expansion ekstra batteri, som også har 1152 watttimer. Man kan udvide det her sæt helt op til tre ekstra batterier og altså komme op på 4600 watttimer. Det er ganske betragteligt. Men som det står her, er der altså 2300 watt timer og for at sætte det lidt i perspektiv, hvis øh, du sætter sådan en LED pære til, som bruger øh, 6-7 watt typisk, så kan det her sæt altså køre den her pære på fuld drøen i næsten et år. Altså, mere præcis, hvis det er 7 watt, så er det omkring 328 dage, tror jeg, jeg regnet ud. Men det er altså på fuld knald, og hvis vi halverer den, der er jo altså Lightstrip, der bruger omkring 3,5 watt, jamen så snakker vi altså om, at det her sæt på 2300 watt-timer kan køre din Lightstrip i to år. Altså der er lys på den her lightstrip konstant i to år. Men lad os lige kigge på lidt specs. Vi har jo kigget på All Powers før, men vi skal selvfølgelig lige kigge på lidt specs. Og når man køber det her Expansion-batteri, så følger der også et kabel med. Og lad os da bare lige tænde displayene her. Det her det er jo masteren. Det er 1500, som er masteren, og så sætter man batterierne på. Og herude siden, der sidder jo så altså... To porte på hver, fordi så kan man daisy chaine øh, batterierne videre til hinanden. Det er sådan et meget fint kliksystem, Jeg ved ikke, om det er proprietary eller det er standard, det her, men øh, man trykker det ind, og så siger det klik, og så drejer den her lille release. Den drejer altså, når man sætter det ind, og så vil I se her nede på den store powerstation, måske hvis I kan se det klik, så får vi altså et øh, ikon hernede, der kommer et ikon for et ekstra batteri. Og så får vi lagt tiden sammen. Vi får ikke procentdelen lagt sammen, men vi får tiden lagt sammen hernede. Så nu er der altså 17 timers power på den her. I forhold selvfølgelig til undskyld, 17 dages strøm er der på den her. Afhængig af selvfølgelig hvor meget du trækker ud. Så jeg trækker batteriet eller expansion kablet ud her. Det er meget, meget tungt det her. Så vil I se, at tiden her, hvis I kan se det på kameraet. Så vi ser her tiden, den falder lige om lidt. Øhm, der, der faldt tiden, så nu har vi altså kun ni dage tilbage. Men kablet følger med, når du kører sådan en expansion. Og øh, apropos vægt, er 1500 vejer 16,7 kg og expansion batteriet er lige et kilo billigere, fordi der er ikke nogen inverter i. Der er ikke nogen inverter til de 230 volt. Den sidder her nede. Så 15,7 kilo og 16,7 kilo, så der står altså også over 32 kilo øh, i det her setup her. Men, men super super lækkert. Og øh, R1500 kan klare en kontinuerlig drift. På 1800 watt og i peak er vi oppe på 3000 watt. Den kan også fungere som en interruptable power supply. Det vil altså sige, at hvis strømmen skulle gå, så kan den her overtage, fordi den har en converter tid eller en switch tid på under 15 millisekunder. Og så har vi vores sædvanlige porte her. Der er to gange 100 watt USB-porte USB-C og det er altså 100 watt per stykke. Så du kan trække 100 watt ud per stykke, max 200 watt i alt. Og så har vi vores USB-porte heroppe, som kan klare 18 watt per styk, max 36 watt. Og vi kan tænde og slukke vores DC Rail her, og vi kan tænde og slukke vores AC Rail herover. Og så har vi vores 12 volts udgang som kan levere 12 volt 10 ampere, altså maks 120 watt. Det er lavet til at blive stakket. Der er jo altså lavet sådan en lille underkant her, så man kan bare begynde at stakke op. Og det kan I ikke se nu, fordi nu står der et batteri ovenpå. Jeg kunne bare have bygget det anderledes op og sat batteriet nederst. Men på toppen af R1500, der sidder altså to 15 watt trådløse oplader til mobiltelefoner. Man kan lade den her R1500 på fire måder. Man kan bruge AC-strøm direkte, man kan bruge solpanel, eller man kan bruge cigaretænder, eller man kan kombinere det med cigaretænder og solpanel og derved lade R1500 op. Og man kan ikke lade de her expansion batterier op, dem kan man ikke lade op med solceller eller cigarstrøm. Der skal du altså bruge en AC power adapter, eller de skal være tilsluttet en R1500, så vil de også blive lavet op, de her power station. R1500 kan klare et input på max 1500 watt charging, og det vil altså sige, at du kan komme op på 80% fra 0 til 80% inden for 45 minutter. B1000 har heroppe kan klare et input fra AC på 600 watt, og så tager det altså de her to timer at lade expansion batteriet op, hvis man lader det alene. Batterierne i R1500 serien op efter og B1000 og op efter, det er jo altså lithium jernbatterier, og det er batterier eller en batteriteknologi, som kan klare mange mange ladecycles. Allpower siger selv plus 3,500 ladecycles før at batterierne er degraderet. Det er jo ikke sådan at batterierne er gået i stykker efter så mange ladecycles, men så siger man at batterierne typisk har en makskapacitet på 80% af deres oprindelige kapacitet. Så 3,500 ladecycles hvis du aflader det her system helt ned til 0 og lader det helt op til 100% hver evig eneste dag, jamen så er der jo altså 10 års levetid i det her setup, før dine batterier kun kan indeholde 80%. Meget, meget høj kvalitet og meget, meget højt antal ladecycles på sådan et setup her. Og en ladecycles, det er altså en hel afladning og en hel opladning, hvis du kun aflader det halvt og lader det op igen og gør det hver dag, jamen så har du altså brugt en halv ladecyklus hver dag. Og det vil så sige, sådan set op her lige pludselig kommer til at holde 20 år. Så levetid, det er ikke noget, man skal tænke på i den her forbindelse. Og så nævnte jeg jo nogle ret gode priser, og Allpowers er super aggressiv i øjeblikket, og der er helt op til 48% rabat på nogle af deres produkter. Og oven i købet, hvis du bruger min rabatkode, så kan du få yderligere rabat. Sådan et sæt, der står her, vil normalt koste 2148 euro. Det er 16.000 kroner for sådan et setup her. Powerbanks, undskyld, power stations og expansion batterier er nogle meget, meget dyre ting, specielt fordi det er de her lithium fosfat. Men 2100 koster det her normalt 16.000 kroner. Det er til salg det her set i øjeblikket med et solpanel, 100 watt solpanel ved siden af til 1300 48 euro. Det er 10.300 kroner for det her sæt. Det er en meget, meget god pris. Men bruger du min rabatkode REPAIRGUY10, så får du, som du nok regner ud, 10% rabat oven i det her. Det er altså en besparelse på 138 euro oven i købet. Så du kommer ned på 1250 euro. Eller omkring 9.300 kroner, tror jeg. Ja, det var det, jeg skrev. 9.300 kroner. Du sparer op mod 7.000. Du kan jo bare gå ud og kigge på nogle af konkurrenterne, hvis du vil, og se, hvad de tager for sådan et sæt. Der er 2.300 watt -timer, så det er selvfølgelig det, du skal holde det op imod, hvad konkurrenterne De kan tilbyde af watt -timer i forhold til, til prisen. Nu står der et meget meget fint sæt her som består af en R1500 og en B1000. Man behøver altså ikke købe det her som et sæt. Man kan jo godt købe R1500 Selvstændigt. Man kan også købe storebrugeren, som er R2500. Der får du lidt over 2.000 watt-timer i en enkelt enhed. Den koster 1749 euro normalt. Den sælges i øjeblikket til 999 euro. Men her igen, der kan du altså få de 10 rabat, så du kan få 99 euro i rabat og få storebrugeren til den her for en pris af små 900 euro lige i øjeblikket. Og hvad du have det aller, allerbedste af det hele, jamen så kan du gå op i den helt store, som er R3500, det er en maskine, der leverer 3168 watt timer i et hug i en maskine. Det er også en meget, meget stor og tung maskine. Den vejer i sig selv 42 kilo, men de 3168 Wattimer kan altså udvides med et B3000. Kun et enkelt B3000 kan du installere ekstra og sætte ovenpå på din R3500, men så er du altså også langt over 6000 Wattimer. Det svarer altså til tre gange det her setup. Det er et meget, meget stort system. Og hvis man ønsker, jeg har skrevet det ned her på papir, hvis man ønsker R3500, så koster den normalt 3.100 euro. Det er 22.500 kroner. Den kan du i øjeblikket få for 1.959 euro. Og igen, du kan få de 10% rabat med min kode, så du kommer et godt stykke derned af. Det er faktisk halv pris næsten af sådan en R3500. Og laver du sådan et sæt med en R3500 og et B3000 batteri, jamen så er du altså op og have et sæt batterier på 82 kilo, men så har du også langt over 6.000 watt det var dagens video, og der var lige en ting, jeg glemte at sige. Når man kommer op i R1500-serien og op efter, så får man altså ikke kun Bluetooth, men man får også wifi på de her enheder. Det vil sige, at hvis man sætter sig en her på sin båd, eller hvor man nu har adgang til wifi, så kan man koble den her powerstation på Wi-Fi og tænde og slukke for sine Rails her via wifi. Det kan man altså ikke på de mindre serier, der er det altså kun Bluetooth. Men R1500-serien, B1000-serien og op efter, de har altså både Bluetooth og Wi-Fi indbygget. Der er links til det hele nede i beskrivelsen. Kan I have en fantastisk og tak til Allpowers for at sende det her sæt til mig, så jeg kunne vise jer det. Der er super fede rabatter, og husk nu at bruge min IT kode så du får ekstra rabat. Ha' det godt, vi ses snart igen. hej! hej.